Det her, det er hvordan man finder A, hvis man har 2 punkter. Så vi har 2 punkter her, P1 og P2. Dem sætter vi så ind i hver sin funktion. Forskel trækker vi fra hinanden. Vi har den her i en minusparentes, så for at ophæve den, så bliver vi nødt til at ændre fortegn. Det vil sige, at den bliver til minus af en i stedet for. Altså B'en. Når vi så har en plus B og en minus B, så kan vi ophæve den fuldstændig. Og så har vi kun det der tilbage. De der A'er kan vi så sætte uden for en parentes. Det bliver sådan lidt gange. Og så kan vi trække den her. Den kan vi trække hen her. Så den bliver divideret. Så den der y2 minus y1 bliver divideret med x2 minus x1. Og er lige med a. Og det er også den vi har heroppe, kan man sige. Så er det bevist. Nu har vi så fundet hældningstallet. Vi først finde skæring med y-aksen. Så tager vi tager bare den ene af de her to. Så bytter vi lidt op på det, sådan så at vi isolerer B ved at der er lidt plustegn over her. Ved at trække den her herover. Så bliver den minus y1 minus ax lige ved B. Ja. Så har vi fundet ud af, hvad vi gør også.